Aloha! Så er der party time on her for PCC, fyldt med glimmer og kjoler og bukser i sådan shiny også. Der er gang i den. Paljetblusen her er sådan en slå-om lille dame, hvor du lige binder den lige her i siden med en sløjfe eller en knude. Jeg synes, det er meget flot, at de der snore sådan hænger lidt og pynter også. Jeg er størrelse small i den, og jeg har lige en sort undertrøje indenunder. Det bestemmer man selv, hvordan man lige har det bedst med. Den er også i sådan en flot, flot kjole. Jamen altså, det bliver jo et fantastisk nytår. Og også lidt glimmer i den her blå leo. Mange, mange fine ting, og lige et par sorte kjoler her også.